Var du klar over, at 4 ud af de 10 mest solgte personbiler i Danmark i november måned 2024, de har en ting til fælles? Det drejer sig om Skoda Enyaq, ID4, ID5, Audi Q4 e-tron og Ford Explorer. Måske har du gættet det. De kører alle sammen på den samme Volkswagen-udviklede MEB-platform. Det vil sige, at de har en masse fælles komponenter i undervogn, batteri, drivlinje, deformeringszone og ledningsnet og meget mere. Hvis du kender min kanal, så ved du også, at jeg er ret begejstret for den MEB-platform. Den er grundstenen i en masse rigtig gode elbiler, der både er energieffektive, kører super godt, lader godt, alle de her ting, som man bare gerne vil have i en elbil. ID3'eren, som jeg kører i her, det er MEB-platformens OG. Det var den første bil, der kom på den her MEB-platform. Det er også den billigste måde at komme ud og køre MEB-platform på. Og i 2023, der blev bilen her faceliftet, og i 2024, der fik den en række tekniske forbedringer, som på ingen måde har gjort den ringere. For ganske nyligt, der har den også fået en rasende god fabriksgaranti. Og i den her video, der giver jeg de 5 bedste ting, jeg kan fortælle dig om en ID3, men altså også de 5 værste. Videoen her er økonomisk støttet af energiselskabet Energi. Jeg er selv kunde hos Energi, og det er fordi jeg godt kan lide den måde, tingene foregår på. Jeg kan bedst beskrive det som ordentlighed, og så er priserne rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, hvor man har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge til elbiler. Husk, der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Volkswagen ID3. Det her, det er så den opdaterede 2024 udgave, men ID3'eren rullede faktisk ud, så vi danskere kunne få fingre i den allerede i efteråret 2020. Og det var nærmest præcis 5 år efter, at Volkswagen var ude i en ret pinlig Dieselgate-skandale. Og ironisk nok, så tror jeg, at den Dieselgate-skandale er grunden til, at Volkswagen er nogle af dem, som er kommet rigtig med frem i bussen, simpelthen fordi man har fokuseret så meget på at lave nogle gode elbiler. ID3'eren her, den vandt ovenikøbet prisen som årets bil i Danmark 2021, altså en pris, der blev uddelt der i november 2020. Og det på trods af, at softwaren langt fra var færdigbagt på det tidspunkt. I foråret 2023, der får ID3'eren sit første facelift, og det skal man nærmest være kender for at kunne se forskel på. Der er et skilt på forskærmen, der er forsvundet. Der er nogle små ændringer omkring fronten, forkofangeren osv. Men i kabinen var det sådan for alvor det mest nævneværdige i det facelift, det opstod. Nemlig, at man godt var klar over, at man måske havde været lidt for fedtet på materialekvaliteten, den oplevede kvalitet af bilen i form af kabinekvalitet, og det fik man løftet i foråret 2023. Et års tid senere, her i 2024, der får ID3'eren så en teknisk makeover. Der er det mest bemærkelsesværdige, at den får et lidt større batteri, og det giver den så en marginalt længere rækkevidde, den får en markant hurtigere opladning, og så får den samme software og infotainment, dog med en lidt mindre skærm, som man kender fra Volkswagen ID7'eren. Og det er jo ikke så ringe. Volkswagen ID3 fås i flere forskellige udstyrsvarianter og op til 4 forskellige batterivarianter. Det vil sige, at den har rækkevidder, der starter ved omkring 387 km op til 593 km. Prismæssigt så spænder det også bredt fra 250.000 kroner op til 390.000 kroner, men da det her det er en tysker, jamen så er der altid mulighed for at gøre den endnu dyrere og få endnu flere lækre detaljer med i købet. For at give dig et hurtigt overblik over ID3-varianterne, så stiger udstyret generelt sammen med batterikapaciteten. Basisudgaverne Pure Plus og Life Plus har nu en batterikapacitet på 52 kWh netto og en WLTP-opgivet rækkevidde på ca. 388 km. De her biler de er født uden varmepumpeteknologi og lader AC på bare 2 faser. Om det reelt er en begrænsning, det er individuelt. Bilerne er hæderligt udstyret, men heller ikke mere end det. Det er tyskere, og derfor er det muligt at tilvælge mere udstyr. Alle øvrige ID3-modeller har i Danmark 3-faset opladning og varmepumpeteknologi. Bilen i den her video er næste niveau på stigen. Batteriet har en nettokapacitet på 59 kWh, hvor den tidligere var på 58 kWh. Det giver en WLTP-opgivet rækkevidde, der nu er på 430 km. Udstyrsniveauet hedder Style. Væsentligste opgradering fra basismodellen er de herlige IQ Lights. Bilen i den her video har ikke yderligere tilvalg og koster 310.000 kroner i december 2024. Næststørste batteripakke i en ID3 lige nu er den velkendte 77 kWh batteripakke, og dermed har den en WLTP-opgivet rækkevidde på 554 km. Max Plus, som udstyrsvarianten kaldes, kendes primært på de smukke 20-tommer hjul. Så udbydes ID3 også i en GTX Performance Plus udgave, som jeg laver en separat video med meget snart.
Den kører med den nyeste konfiguration i drivlinje og en 79 kWh batteripakke. Dermed får den længste rækkevidde på 593 km og masser af udstyr og detaljer. Lad os snakke lidt ID3-design, og lad mig bare være ærlig. Det her, det er ikke noget festfyrværkeri. Det er meget anonymt på en eller anden måde. Det gør det skal. Det støder ikke rigtig nogen. Den nye front, som bilen her har fået, det skal man nærmest være kender for at se forskel på den gamle. Der er lidt omkring nogle detaljer herude i siden og sådan noget. Det er jo altid sådan, og sådan har det jo også været med Golferne i gamle dage, at de måske også godt kunne være en lille smule anonyme i de mere almindelige udgaver, og så kunne du komme over i en GTI, en Club Sport eller en R eller en Airline bare, og så blev det hele lidt mere spændende. Og her, der kan du faktisk lidt det samme. Den næste pressebil i rækken her på kanalen, det er faktisk GTX-udgaven af ID3'eren. Og den kommer jeg ikke til at tale ret meget mere om, men den er lidt mere fresh at se på. Så er det naturligvis også værd at bemærke, at hvis du ikke er så meget til det her sådan lidt små anonyme design, som en ID3'er jo har, og ikke kan løbe fra, i hvert fald ikke som det er i øjeblikket, jamen så kan du gå en anden vej. Du kan tage en Cupra Born, dybest set fuldstændig samme bil, prismæssigt matcher de meget godt, udstyr, batteristørrelse osv. Det er det samme, og så får du sådan et lidt mere kapav-agtigt udseende, hvis du er lidt mere til Covert Tribals for eksempel. Noget andet, man kan se med bilen her, det er jo, at den har det her kontrastlakerede tag, og så vidt jeg ved, og kan researche mig frem til, så ser det altså ud til, at uanset hvilken udstyrsvariant af en ID3 du vælger, så får du altid et sort kontrastlakeret tag, og det synes jeg egentlig er meget fedt. Noget andet, man kan se, det er, at MEB-platformen, den er designet til at give masser af plads i kabinen, god bagageplads, men en kort snude, og det betyder altså også, at du i en bil som den her ikke har nogen frunk. Det her, det er jo så den vinkel, jeg synes, at ID3'eren, den er heldigst fra. Du har ovenikøbet også en bagrudevisker, hvilket jo ikke altid er en selvfølge i de her moderne biler. Og så har du altså også den her ret store hækspoiler, som jeg faktisk synes pynter rigtig godt. Jeg kan godt lide bagenden, jeg kan også godt lide den her style-udgave, der har de her X'er i baglygterne, når de lige starter op på det rigtige tidspunkt. Og i det hele taget, en lille lækker detalje i øvrigt også, det er, at bakkameraet, det kommer altså ud af VW-logoet her. Og det gør altså bare, at det ikke bliver beskidt, særligt i et vejr, som vi har her i december måned for eksempel. Bagsædet af ID4'eren er på ingen måde noget festfyrværkeri. I hvert fald ikke i sådan en style-udgave, som jeg sidder i her. Men sådan har det jo også altid været med Golferne. I de mere jævne udgaver, så fik du noget, der var funktionelt, robust osv., men ikke på nogen måde smart og lækkert. Og det er heller ikke det, du får her. Det er fint, det er udmærket, men det er ikke noget, du går på røven over på nogen som helst måde. Til gengæld, så skal man jo huske på, at den her bil, den er udvendig i mål som en Golf. Men den har indvendige mål, altså pladsforholdene i kabinen. Nu har jeg indstillet begge sæder til mig, og jeg er jo de her 1,76 meter. Er du over 2 meter høj, så er det selvfølgelig fuldstændig noget andet. Så ergonomi, som jeg altid plejer at sige, det skal du selv ud og forholde dig til. For mig, der opfatter jeg pladsen i kabinen for passagerer, der sidder på alle pladser her, fuldstændig som det vil være i en Passat. I hvert fald i store træk. Du har Isofix på de 2 yderste bagsæder her. Det er super fint. Der er plads til at få fødderne ind under forsædet, men man har, som man kender fra lidt andre MEB-platformsbiler også, nedprioriteret kabinekvaliteten på bagsædet. For hvis jeg banker herop, dejlige bløde, lækre materialer her, hård, scratchy plastik. Udover det, så er der heller ikke ambientebelysning i bag. Du har USB-C-stik til bagsædepassagererne. Du har også armlæn her med kopholder, og så er der jo også den her skilem her om til bagagerummet, hvilket jo også gør, at du kan have lange lægter med hjem fra den lokale pinhandel. Og ellers så er det, som det altid er med MEB-platformen, som jo er en dedikeret elbilplatform, så har du den her flade bund, hvilket gør, at du får ekstra gode pladsforhold på bagsædet. Foran i ID3'eren, der fortsætter det her sådan lidt grå i grå. Igen, ikke noget festfyrværkeri i sådan en style-udgave her, men funktionelt, robust. Det skal nok fungere rigtig godt i hverdagen. Det er værd at bemærke, at du altså har Isofix på forsædet også, så du har faktisk 3 pladser i kabinen her, der har Isofix. Det er et plus. Og igen et andet plus, det er altså, at du har den her induktive opladning til din mobiltelefon hernede, som faktisk fungerer rigtig godt, nem at komme til, og også gør, at du ikke sådan afleder din opmærksomhed på din mobiltelefon under kørslen. Du har naturligvis, når man kigger på hele layoutet her i bilen, det der minder om det, man altid har kendt fra ID-bilerne. Man har flyttet gearvælgeren fra siden af skærmen her over til stilken her på højre side, ligesom det for eksempel er i rigtig mange andre ID-biler i dag, også min ID Boss. Og så er der skærmen her, centerskærmen, som faktisk også er blevet rigtig, rigtig fin. Centerskærmen i den opdaterede ID3'er her, det er altså det samme software, som du møder i for eksempel ID7'eren. Det var den, der først introducerede det her nye software. Jeg har version 5.0 på bilen her. Den er altså super, super god. Den er ikke helt
på Tesla-niveau, men det er altså ved at være tæt på. Du har super god navigation med prækonditionering af batteriet. Den indlægger din ladestopper, altså ruteplanlægning. Du har manuel prækonditionering af dit batteri. Du kan arrangere alle dine widgets her på skærmen, som man gerne vil have det. Du har hurtig adgang til super velfungerende trådløs Apple CarPlay. Og så har jeg et lille dementi. I min forrige video med ID7'eren, der fik jeg sagt, at du desværre ikke kunne logge din Spotify ind. Det er mig, der er dum. Det kan man godt. Du skal bare gå ind i shoppen, og derinde, der kan du så blandt andet finde Spotify gratis, downloade det til bilen, og så er du kørende. Appen til bilen fungerer faktisk også rigtig fint. Det er ikke et festfyrværkeri af en app, men den gør det, du har behov for. Du kan ændre din lademængde, altså hvor meget strøm vil du bruge næste dag. Du kan starte klimaanlægget. Du kan sætte kalenderfunktioner op i forhold til, hvornår bilen skal være varm hver morgen osv. Alle de ting, du har allermest brug for, det har du i appen. Det fungerer super godt. Så er der naturligvis de her haptiske knapper på rattet. Jeg har ikke noget imod dem efterhånden, fordi jeg har lært at leve med dem. Men man kan lære at leve med mange ting, også fodvorter. Og det her, det er bare et mere gumbetungt system at lære at kende i hvert fald, end hvis det havde været taktile knapper. Så er der vinduesoprulningsknapperne i bilen her, som er af den type, som er blevet skilt ud på af rigtig mange motorjournalister for eksempel. Jeg har ikke noget problem med dem, men det skal du selvfølgelig selv vurdere. Udover bilen som nævnt ikke fås med frunk, så byder den på et fint bagagerum, som også let gør større, når bagsæderne lægges ned. En kendt udfordring for ID3 er dog, at den ikke leveres med anhængertræk, men blot med et cykelstativ. Jeg vil også gerne tale teknik, det er jo noget af det, jeg er rigtig glad for her på kanalen. Batteriet i den her bil, det er nu 59 kWh netto som nævnt, og 63 kWh brutto. Det er en 400 volts arkitektur, det er en koboltholdig kemi. Jeg tænker dybest set, det er det samme batteri som et 77 kWh batteri, som man kender fra rigtig mange MEB-biler. Der er bare nogle færre moduler i. På bagakslen, der ligger der også en gammel kending, nemlig en APP 310 motor. Det er den samme motor, som blandt andet ligger i min Boss, altså en 204 hestes permanentmagnetmotor. Det er også den, du kender fra de første ID4, ID5'er med det store batteri, en Enyaq 80, Audi Q4, e-tron 40 osv. De kører alle sammen med den her APP 310 motor. I de biler, der har den så bare 310 Nm. Og her der er den altså droslet en lille smule ned. Jeg mener, det er til 265 Nm. Men det fungerer rigtig fint i bilen her. Jeg skal nok snakke køreindtryk, når jeg kommer ud og kører i den lige om lidt. Som nævnt, så er det, at batteriet i den her bil har fået en overhaling i forhold til både, at den har fået en kilowatt-time mere i forhold til den tidligere udgave, men så er der altså også blevet skruet op for ladeeffekten. Nu piker den ved 165 kW, og 10-80 tiden er opgivet af Volkswagen, hvis batteriet ellers bare er prækonditioneret året rundt til at være 24 minutter. Det tester jeg i den næste video, jeg laver med den her bil, hvor jeg tager den på langtur, sådan rigtig for alvor i forskellige scenarier. Jeg er kommet bag rattet af ID3'eren her, og det er jo vigtigt for mig at understrege, at når jeg låner sådan en bil her, så låner jeg den som oftest af den danske importør. I det her tilfælde, så er det jo Semler. Der er ikke nogen penge imellem Semler og jeg. Semler har ikke indflydelse på, hvad jeg siger i den her video, og de får heller ikke lov til at se den her video igennem, inden jeg uploader den. Men den her video har en sponsor, og det er energiselskabet Energi. Og det er altså det energiselskab, som jeg også har nævnt i starten af videoen, jeg selv er kunden hos. Og det er jeg altså af flere forskellige grunde. Den primære grund, det er, at jeg bare er helt vild med den måde, tingene foregår på. Hvis du har behov for support og ringer til dem, jamen, så er de altid super søde, de er hjælpsomme. Du fornemmer virkelig, at det er mennesker, der har lyst til, at du får den bedst mulige oplevelse som kunde hos Energi. Udover det, så er priserne rigtig rimelige. Energi ligger kun lige over 5 øre oven på hver kilowatt-time, jeg køber af dem. Jeg har jo både energi, både til huset, men altså også til min ladeaftale. Og i ladeaftalen, der giver jeg 69 kroner i måneden for det her serviceabonnement. Og det serviceabonnement, det udløser så den fulde refusion på næsten 95 øre per kilowatt-time, jeg lader på min bil, samtidig med, at der er fuld garanti på ladeboksen. Jeg får adgang til energiopladningsappen, som blandt andet giver smart charge-funktion osv. Det er alt sammen super godt. Hvis du er i tanker om også vil være energikunde, jamen så tjek linket, jeg har smidt i videobeskrivelsen, og lad os så vende tilbage til ID3'eren her. Det er nemlig sådan, at når man sidder bag rattet i sådan en ID3'er her, så går det ret hurtigt op for en, at det her, det er bare en bil, man rigtig hurtigt vender sig til i dagligdagen. Den er en rigtig god dagligdagsmarker. Alt fungerer, kan man sige, som bil rigtig godt. Du har en
gode køreegenskaber på den måde, at når du kører hen over et hastighedsbump for eksempel, jamen, så dæmper den, som jeg i hvert fald ønsker mig, bilen den skal dæmpe. Men udover det, jamen, så ligger den bare godt plantet på vejen. Den er rimelig responsiv, men alligevel fornemmer man også en bil, der er primært sat op til, hvad kan man sige, dagligdag. Lige nu, der sidder jeg også og benytter mig af assistenssystemerne. Den her bil, den har jo ikke Travel Assist. Den har ACC, altså en ganske almindelig adaptiv fartpilot, som jo også kan forholde sig til de gældende hastighedstavler for eksempel. Og lige nu, der har jeg lige kørt ind i en 70-zone. Det passede den selv. Nu kører jeg ud af 70-zonen igen, og nu skulle den gerne sætte farten op igen. Det gør den også. Alt sammen, det fungerer super fint. Det du mangler, når du ikke får Travel Assist, det er nogle af de her smart-funktioner på automatisk parkering, som jeg er fuldstændig ligeglad med. Den har noget automatisk parkering, men ikke noget, jeg på nogen måde vil overveje at bruge i dagligdagen. Og så har du heller ikke den her autostyringsfunktion, som du får i Travel Assisten, som er mega lækker. Der er stadigvæk sensor i rattet, det vil sige, at den vil forsøge at holde dig inden for stregerne. Altså hvis jeg for eksempel søger ud mod stregerne her, så når den kommer ud til kanten, ja, så retter den ind. Men den har ikke det der med at centrere dig i vejbanen, som du vil få med Travel Assist. Men som nævnt, med sensor i rattet, så der er ingen dingeling, bing-bong-lyde osv. Det er super fint. Noget andet, der også er rigtig godt i bilen her, det er bilens forlygter. Det her, det er jo en style-udgave, og det vil sige, at den kører med de her IQ-lights, og dem kan jeg på det varmeste anbefale. Det var noget, jeg vil prioritere. Jeg vil gå så langt som at sige, at med mit ganske almindelige kørselsbehov, så vil jeg prioritere IQ-lights, muligvis også Travel Assist, over det store batteri. En anden ting, der er hamrende genialt, når man kører i en ID3'er som den her, det er jo, at den kun trækker på baghjulene, og derfor så er det som med alle de andre biler på MEB-platformen med ren baghjulstræk, at den har en vendediameter, som jamen, det er jo næsten hysterisk, at den vender omkring sig selv. Og det gør så bare, at den her bil den er rigtig nem at komme rundt med sådan i dagligdagen. Igen det, der gør det her til en rigtig fed dagligdagsbil. Så er der selve drivlinjen. Den her 204 hestes ABP 310 motor, som endda er droslet ned til 265 Nm i sådan en ID3'er her. Er det nok? Og man kan altid ønske sig mere, men jeg synes, det er rigtig fint. Altså, jeg kommer til at køre GTX-udgaven også med ABP 550 motor og endda forhøjet output osv. Men for mig, så er en bil som den her, det er en rigtig fin hverdagsbil. Der er rigeligt med umf til at få lavet dine overhalinger og så videre. Jeg savner ingenting. Støjniveauet i kabinen, det er lidt højere end... Nu gik jeg jo direkte fra ID7'eren og over i den her bil. Jeg byttede simpelthen ved samme forhandler, så jeg afleverede nøglerne og kom ud og kørte i den her bagefter. Og der vil jeg sige, støjniveauet er en smule højere den her. Gør det noget? Nej, for det er fuldstændig på niveau med så meget andet. Så absolut en dejlig bil at omgås. Så er jeg tilbage i Smedegade i hjertet af Varde, og du ved måske allerede, hvad der skal foregå. Vi skal have lavet rasletesten. Jeg har tænkt mig at køre 15 km i timen ned over de her ujævne brosten. Og skal jeg allerede sige nu, der har været i hele ugen, hvor jeg har kørt den sådan en gang imellem, sådan en eller anden resonansagtig rasleting. Jeg tror, at det er hattehylden, som sådan lige kan ligge og snakke en lille smule, så jeg kunne godt forestille mig, at det går fuldstændig galt. Nu prøver vi. 15 km i timen, ish. Man kan høre det. Det bliver det værd, hvis jeg kommer op på 18-20. Altså, det er godt gedin dumpet. Og nu til de 5 bedste, men også de 5 værste ting, jeg kan fortælle dig om en ID3 2024 Upgrade udgave. Lad os starte med det gode. Den første gode ting på listen, det er, at den her bil, den bare kører herregodt. Nummer 2 på positivlisten, det er, at en folkevogn nu kommer fra ny med 5 års fabriksgaranti eller 150.000 km, hvad der måtte komme først. Tak for det. Tredje ting, som er fedt ved en ID3, i hvert fald i style-varianten, det er de her IQ-lights. Fjerde ting på positivlisten, det er manuel prækonditionering af dit traktionsbatteri. Femte og sidste fede ting ved bilen her, det er, at bakkameraet det sidder beskyttet herinde bagved, så det aldrig rigtig bliver beskidt. Og det har altså en del at sige her om vinteren i rigtig mange biler. Jeg er godt klar over, at det har man kunne få i blandt andet en Hyundai i30 i over 10 år, men det er så fedt. Så er der altså også 5 ting, hvor
Volkswagen de altså godt kunne forbedre sig lidt. Og blandt andet den her kabinekvalitet i bag, altså den her generelle nedprioritering af bagsædepassagererne. Det kunne være fedt, hvis man kunne komme af med det. Plads nummer 2 på listen over ting, jeg ikke bryder mig så meget om ved den her bil, det er prisen. Den koster i det her trim altså en style-udgave, men helt standard med det her 59 kWh batteri og en WLTP-opgivet rækkevidde på 430 km og fint udstyr, så koster den 310.000 kroner. Hvis man sammenligner det med en for eksempel Tesla Model 3 Standard Range, eller måske endda en MG4, så er det lidt i den dyre ende. Tredje ting på negativlisten, ingen mulighed for anhængertræk. Fjerde ting på negativlisten drejer sig om bilens design, og det er naturligvis en personlig præference. Hvad værre er, at der går vedholdende rygter om, at den her bil, den inden for overskuelig fremtid vil få en ret omfattende makeover, når vi snakker design. Og så er det måske bare ikke lige nu, at man skal overveje den her. Femte og sidste ting på negativlisten er, at der altså ikke er nogen frunk i en ID3'er, ligesom de andre MEB-biler. I øvrigt så ligger der en anden af mine videoer med elbiler herover, hvis du har lyst til at se den. Herover, hvor jeg står med piu pistolfinger, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk at tjekke alle de relevante links, der ligger i videobeskrivelsen, og husk også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet.